Her er der bare pølsefest, er du sindssyg, mand. Ja, vi skulle da mangle jer for helvede, mand. Hvad skal vi ske ind på række, fuck hovedet? Kom så. Nå. Ej, røvhul, nu snakker du pænt. Ja, det synes jeg også, tis, mand. Okay, men skal I se flyshow? Permission til at lave flyshow? Ja, den er smart. Wow. Det er dem med flyet. Wow. Det er pænt, flyvning. Åh, han laver lige fidget spinneren. Nej. Åh, gud. Han laver lige fidget spinneren. Ej. Kæft en blærerøv. Er du lidt sindssyg? Ej, okay, ja. Jeg er glad for at have ham som pilot i mit regiment. Er det? Jeg føler mig sikker til næste krig, det er helt sikkert. Gør vi aften tropper. Wow! Han laver fint, jeg spiller den. Det var sat. Hvor fanden blev han af? Nå, han er styrtet, gutt og rib. Vi må finde hans lig. Ej, han er der. Nå, han er tilbage. Og det er han sgu også. Han kommer der. Nej, han er ikke død endnu. Lennart. Vi kigger på det sker der. Nej. Ej, det er en god til. Ej. Så lander du bare. Er det? Ja, lige der. Kom så, Palle. Wow. Det er godt lavet. Ej, det er sådan. Lige sådan. Det er sådan. Så lige. Lige sådan. Ja. Lige lidt spunden en gang. Det er sådan, Palle. Ej. Sådan, Palle. Det var satme godt, Palle. Det var det. Palle, du er direkte promoter til PFC. Ja, det var... Du er promoter til PFC. Det der, det er fandme smukt. Åh gud! Hvad sker der? Hvem er det, der flyver? Det er fjenden! Skyder ham! Nej! Ej, hvad er det? Er det 9-11 eller sådan noget? 9-11 er bare Star Wars Edition, det her. Der kan piloter også være helst lige her og holde med den sidste LT, vi har tilbage. Meter lige om lidt, ikke? Og så tager jeg så bare og lægger alle sent i en brick. Alle sammen. Hva? What the... Tukker du shit? Tukker du shit, hva? Jeg er ved at... Jeg er ved at blive sindssyg af dig, er så. Du er bare dum, du er så. Jeg køber jeres pis længere. Gud. Skal I ikke være med til tryoutet og være commanders? Ej, det tror jeg måske ikke lige helt er god nok til. Man. Det er jeg sgu ked af. Lidt mere at gå til din mor, altså. Ja, din mor for helvede, siger det bare. Ej, hvordan fuck kommer jeg ud? Hjælp! Hvordan åbner man døren? Okay, tak. Jeg vil faktisk gerne med commander, nu hvor du siger det. Jeg kan godt finde at åbne en dør nu. Wow! Hej igen. Hvad er det på dem hele tiden? Nej, hvor er det den, vi... Hvad er nu på? Fuck er det for dig? Det er fordi, du hedder 1337, Marker. Nå for helvede, hvad fuck havde du også 13? Skal vi slås, eller hvad? Skal vi fucking slås omkring tallet, hva'? Skal vi fucking slås? Hold. Jamen altså, jeg får selvforsvar, altså. Indrætninger. Det er bare et tal. Det er et tal, Marker. Det er et tal, som betyder meget for mig, for helvede. Hvis nu du var min mors fødselsdag. Ja, så hedder din fødselsdag, ikke? Så hedder din fødselsdag. Nej, for det kan ikke passe. Det kan det godt være, det kan. Nej, det kan det nok egentlig ikke, når du siger det. Nej, men... Nej, det kan det egentlig ikke. Nej, men... Skal der have pik? Ja? Ja. Angående det der pik der, er det noget, du deler ud, eller? Nej. Det er sgu helt gratis. Er det helt gratis? Nå, men ja. så følger jeg da bare dig. Går det stærkt ud for, at du giver mig dealer. Hvor fanden blev du af? Hvor fanden? Holy shit, det var svandt bare. Okay. Wow, jeg blev scammet for dealer. Hvor har du fået den der postkasse fra? Jeg er visevært. Du er visevært? Men vil du også gerne have en postkasse? Vil du også være visevært? Det ved jeg ikke, jeg vil bare gerne have en postkasse. Så skulle vi herind til Brick, har jeg hørt. En dør, der ikke virker. Ja, det går jo ikke, kan man sige. Ah, det er da helt cool. Den dør, kan man sige. Men jeg står bare her og giver moralsk opbakning endnu en gang. Jeg tror på dig. Jo, den virker fint. Nå. Det er falsk melding, så. Nå. Jamen, hvad er det for en trold, der er her og giver falske meldinger? Det er falsk afmelding. Rotman, er det dig, der er trolden, hva'? Er det dig, der troller, hva'? Er du en rigtig trold? Trollemis. Vi har fået en melding om, at den dør ikke virker, og den virker da helt fint. Mhm. Nå, vi går. Nå, ja, okay så. Baby, ja. Jeg må godt nok sige, at det er altså en flot postkast, du har. Det synes jeg altså. Det er min værktøjskasse. Nå, det... Ja. Nå, det er det der. Det er en værktøjskasse. Jeg troede sgu, det var en postkasse.
Ja, okay. Jeg tror altså ikke, at man havde det der frem. Jeg prøvede at lave en kost til at starte med. Jeg kan se, hvad du skal træne i. Ja, det er da tæt på. Det er næsten lige så godt. Det synes jeg. Han er YouTuber. Stop ham der! Stop ham der! Nej, du skal stoppe. Løb! Løb, vicevært! Stop ham der! Løb, vicevært! Hvad er det der? Okay, vicevært, du... Lad ham være! Han gør bare sit arbejde! Han gør ikke nogen for træet! Nå, er det... Hvad? Han flyver... Årh, jeg brækkede benet! Nå, du også bare begyndt at krasse, kan jeg mærke for det hele! Årh, mit ben! Årh, nej. Jeg tror, jeg krasser af, mand! Skal du med ham? Du skal lige komme mig. Skal vi snakke? Det ved jeg ikke. Okay, bare glem det. Jeg tror, du var viseverden. Ja, det er jeg ikke. Hvor fanden er viseverden henne? Ej, det er satans. Han glemte sgu da alt om. Han løb vist op i bjergene eller sådan noget. Jeg kan godt vise, hvordan det er. Men næste gang du ser ham, så tager du ham. Skal jeg vise, hvordan man kan lave det i min postkasse? Fordi man tager lavens tænkelkolum på ham. Eller en hvad ved du? Mig, der er viseverden. Nå for helvede! Det var de godt satans. Seriøst, din... Jeg kunne slet ikke... Der er den sgu! Kom væk for helvede! Postkassen, den er hellig! Folk er efter postkassen! Det er en fucking værktøjskasse! Alle... Nå, men så alle vil... Jamen, så værktøjskassen! Alle vil have værktøjskassen! Jeg ved ikke, hvad er der i den? Hvorfor er den så hellig? Space! Viseverden hedder Ole nu. Han er på undercover. Folk er efter værktøjskassen. Den er hellig. La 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 la. Du må ikke sige det til nogen, Space. Nej, med Ole. Jeg ved sgu ikke rigtigt, hvor Ole blev af på, helt ærligt. Han er forsvandt lidt for mig. Folk siger, at vi ikke må lege. Ikke sig det. Hej. Hej. Hvorfor visker jeg? Hej. Det sagde du. Tag sammen. Jeg hørte godt. Der var en, der har sagt, at de ikke måtte lege, og det var det, I gik og sagde. Hvad fanden er det, du snakker om? Hvad er reglen for, når du møder en, der er second lieutenant deroppe efter? Fingeren op i fisen. Hvad gør man så? Ja, Gekko han siger, fingeren op i fisen. What? Det må så være det. Du har ret så meget forkert. Nå, okay.